Så har du mig her igen, veludviklet efter en interessant weekend. Interessant blandt andet, fordi at min blog gik lidt amok. Men det var jeg jo selv skyldig i, og hvis du ikke ved, hvad jeg snakker om, så se de sidste par videoer. Det fik kogepunktet op hos nogle mennesker. Og det er jo fint, så fik vi vækket en del af den danske befolkning. Det er sgu dejligt. Det var ikke det, jeg vil snakke om i dag. Det vil jeg fortælle lidt om hvad jeg lavede i weekenden, og hvad det egentlig har med dig at gøre. Og at der faktisk er et lidt større billede i det. Jeg har faktisk ryddet op i min computer. Det vil sige, at jeg har installeret Windows 7. Det er ikke fordi, det skal være en reklame for Microsoft. Jeg har også en Mac, før du begynder at spamme og løs med det skrammel. Men der har jeg altså købt, det hedder NAS. Det vil sige sådan en satan der med 8 terabyte data. Og der har jeg simpelthen flyttet alt det skrammel over, som jeg et eller andet sted gerne vil gemme. Men ikke rigtig har plads på min computer. Ikke noget, jeg har behov for at glo på hver dag. Jeg ved godt, det er måske lidt gammeldags, man kunne måske lægge det op i skyen eller et eller andet andet. Men det har jeg altså ikke gjort. Men hvorfor fortæller jeg dig det? Det er fordi, at jeg har lagt mærke til nogle gange, når jeg begynder at føle mig stresset. Jeg begynder at miste lidt min motivation osv. Så er det altså ofte, fordi at ting i mit liv begynder at fylde op. Altså i det her tilfælde med min computer, så er der sådan noget med, at computeren bliver fyldt op af alle mulige skrammel ting, installeret, afinstalleret osv. osv. Det vil sige, at der ligger programmer på, som jeg egentlig tænker, at jeg burde jo også gemme det, men jeg ved sgu godt inderst inde, at jeg ikke får dem brugt. Og i det øjeblik, jeg reinstallerer, så reinstallerer jeg rigtigt, det vil sige, at der er ikke noget tilbage. Jeg har gemt det hele på en harddisk, og så går jeg simpelthen igennem tingene, og så alt det over den næste måned, jeg bruger det, installerer så for den harddisk, og resten det ryger simpelthen ud. Og det er klart, at jeg beholder familiebilleder og sådan nogle personlige ting, men altså alle de der åndssvage programmer og videoer, jeg har hentet, og hvad fanden ved jeg har ting, jeg ikke har fået set, det ryger simpelthen ud. Og det jeg får ud af det, det er, at min computer kommer til at køre langt hurtigere. Der er meget mindre ballade derinde, det vil sige, at når jeg går ind og åbner skærmen, så er der meget færre ikoner, der er mange færre ting, som jeg bliver distraheret af og forvirret over. Det samme gør jeg også med andre ting, det vil sige ikke bare med computeren, men også kontoret. Her forleden, for eksempel herovre på kontoret i Boca, der tog jeg simpelthen alle de ting sammen med mine to kollegaer, tog alle de ting, som vi ikke rigtig vidste, hvad vi skulle bruge til, puttede i en stor kasse og lagde det ud på gangen. Vi bor i sådan et kontorfællesskab og skrev, at folk kunne tage det. I løbet af 5 minutter, så var hele kassen tømt, og det vil sige, at i stedet for at have 4 klipsemaskiner, så har vi nu ikke nogen, for hvad fanden skal man bruge sne til? I stedet for 3 hullemaskiner, så har vi ikke nogen. I stedet for 4 bøtter rettelak, så har vi ikke nogen. Og ved du hvad, kommer jeg i dag sgu til at bruge det, hvor jeg finder sgu nok en anden løsning på en eller anden måde. Men det der med alt det skrammel liggende, som man måske i dag kommer til at bruge, det er kun med at forvirre ens liv og give en dårlig samvittighed og klude op. Jeg ved godt, hvis min kone siger det, så siger hun, ja Martin, hvorfor fanden kommer du ikke gøre mig at gøre det herhjemme? Ja, det ved jeg sgu egentlig heller ikke. Det er jeg ikke særlig god til derhjemme. Jeg er faktisk meget god til det over i virksomheden og i mit forretningsliv. Det samme gør jeg med e-mails en gang, men jeg plejer faktisk i hvert fald gør jeg det måske en gang om måneden, der gør jeg simpelthen alle e-mails igennem, og så tager jeg simpelthen og laver en regel, der hedder, jeg skal tage action på alle e-mails hele vejen ned i min inbox, alt sammen. Det vil sige, at hvis jeg ved, hvad jeg vil svare, så sender jeg svar. Hvis jeg ikke ved, hvad jeg vil svare, og ikke rigtig ved helt, hvad jeg skal gøre ved det, så sletter jeg mailen. Og det er uanset faktisk, hvad det er. Og det sjove er, at der kommer sgu sjældent noget ballade tilbage ud af det. Jeg kan ikke rigtig komme i tanke om noget business, jeg har mistet, eller nogle andre ting og sager. Som regel, så er det bare noget, der godt kan, som måske slet ikke har noget med dig at gøre. Eller noget. Det samme med papirer. Tag alle papirer på dit kontor, stablen i en stor stabel, og så gå i gang med at tage et stykke papir ad gangen. Og hvis du kan tage action på det med det samme, så tag action på det lige nu og her. Giv et svar. Ja, nej, osv. Og så begynder man simpelthen bare at tage alle stykker papir ned igennem, og hvis man ikke kan finde ud af, hvad action der skal tages, jamen så smid lortet ud, og sådan er det. Og så med kalenderen, gå igennem kalenderen med alle møder og den slags, og sige, altså, er det her møde relevant for mig? Det er det helt sikkert. Godt, behold det. Hvis ikke, send en afbud og få taget dig sammen. Det samme med venskaber eller bekendtskaber. Jamen, der er ikke nogen, bare fordi du i 10 år har set de samme mennesker, så er det ikke, så behøver det altså ikke være noget, du gør resten af dit liv. Så tag tingene op til revurdering en gang imellem og sige, altså, er det de rigtige mennesker, jeg ser? Eller er det nasserøve, der bare suger blod ud af kroppen på dig, som konstant aflæser deres latterlige problemer på dig, som konstant render rundt og ævler om, hvor hårdt det hele er, hvorfor ting ikke kan lade sig gøre for dem, osv. osv. Den slags mennesker, dem skal der slet ikke spille 5 sekunder dit liv på. De vil aldrig nogensinde få det bedre. De vil altid rende rundt i en eller anden lov.
drømme, hvor de vil have en identitet, de har ondt af sig selv og for alle andre til at synes det samme. Den slags mennesker, ud med dem, send med mail, det var sgu hyggeligt de sidste 10 år, men nu er det bare ikke længere. Jeg ved godt, det lyder hårdt, men sådan er livet på et eller andet tidspunkt. Og hvis du ikke kan lide at sende sådan en mail, så undgå de mennesker. Så ignorer dem bare stille og roligt. Kommer der en invitation, for du, så find på noget andet at lave den dag. Lad være med at sige, at du skal lave noget andet, hvis du ikke skal. Men så find øjeblikkeligt på, at du skal i biografen og sige, desværre, jeg kan ikke. Du skal ikke give en begrundelse. Det er ikke dit job at give en begrundelse. Du er bare i biografen den dag, og så er den skid sådan set slået. Så ryd op i dit liv med de forskellige ting og sager. Og igen, kære skat, kone, Camilla, hvis du hører det her, så skal du ikke begynde at jage mig for det derhjemme, fordi jeg gider ikke derhjemme. Det er nok, at jeg har det over ved virksomheden. Derhjemme, der må du sgu rende rundt og smide ud for mig. Og lad dig være med at smide de ting ud, jeg er glad for. Heller ikke den brune øreklapstol over hjørnet, som jeg aldrig har siddet i. Jeg kan lide den, så forstå det. Kære en god dag. Hej.